Jeg hedder Ida, og jeg har læst industriel design på Aalborg Universitet. Mit specialeprojekt er helt sikkert det, hvor jeg har haft det allerstørste drive på. Der valgte jeg jo så at skrive projekt med en af mine gode studieveninder, og vi tog blandt andet til Filippinerne, hvor der lige havde været en super tyfon, Haiyan, der havde ramt i november. Vi gik ind til det med et problem, som vi havde opdaget dernede, at de frivillige, de kan simpelthen ikke kommunikere nogen steder hen. Det betyder, at lokalsamfundet, de er nødt til at rejse, både de frivillige fra den ene side, og så dem, der kan levere hjælp fra den anden, helt vildt langt for overhovedet at kunne levere den information, der handler om, hvor hårdt er vi ramt, hvad har vi brug for. Og det betyder jo, at der er sindssygt meget tid, der går tabt, og dermed mennesker, der potentielt dør. Den løsning, vi har bygget og designet gennem specialprojektet, er et dedikeret kommunikationsdevice, som faktisk kun kan bruges til at lave rapporter på. Så det er sådan helt basal information, du kan trykke baseret på nogle valgmuligheder, du har i forvejen, om hvor mange mennesker i området, der mangler mad, og hvor mange familier, der mangler tag over hovedet og den slags. Så er det simpelthen lavet med et interface, der følger nogle helt simple principper, og så kan man taste informationer ind, og de bliver så transformeret over til visuelle kort. Og det betyder, at de kan faktisk komme ud med mad og medicin, der passer med det behov, der er i et område, kort efter katastrofen har ramt. Så lige nu der er vi jo blevet færdige, og min specialemakker, hun sidder så i Aarhus, og jeg er flyttet til København, hvor jeg har fået arbejde. Så specialeprojektet, det kører stadigvæk videre, men som en fritidsting. Noget af det, jeg håber på at kunne bruge hele mit arbejdsliv på, det er at løse andre menneskers problemer. Uanset om de er store eller om de er små. Og på en eller anden måde være med til at gøre hverdagen nemmere for folk. Selvfølgelig vægtes det højere, når man kan redde liv, men det, der er spændende, er, at man kan være med til at forandre nogle ting, og man kan ændre på noget, og man kan gøre det bedre for nogen. Jeg tror ikke, der er sådan nogle specifikke forudsætninger, man skal opfylde for at læse industriel design. Selvfølgelig skal man ville det tekniske, og man skal ville det kreative. Men det er ikke sådan, at man skal have fået flotte, vilde karakterer i det hele i gymnasiet for at kunne klare sig igennem. For langt hen ad vejen, så handler det om, at man finder nogle bestemte delelementer, som man synes er spændende, og som man brænder for at løse, og så er det det, der tager fokus.